starter ligesom dronningen til nytårstale. Jeg er ikke orden i kortene. Regnbueflaget, det er et internationalt symbol, som i sine forskellige historiske udfordringer og udvikling repræsenterer mange forskellige ting. Men i et bybillede, der repræsenterer det for queer-personer oftest sikkerhed. Det er et symbol, der hænger foran forretninger, barer, spillesteder og natklubber, hvor der er et klart signal om, at her der kan man som queer LGBTQIA+ person føle sig sikker, accepteret og anerkendt. At Københavns Kommune nu i et årti som by har valgt i samarbejde med LGBT-miljøet selvfølgelig, og nok mest på LGBT-miljøets initiativ, har valgt at signalere, at det her det er en kommune, som lokalsamfund vil signalere den rummelighed, hvor queer-personer skal føle sig sikre, så kunne det være skønt, hvis det også forpligtede lidt. Det er med en sådan lidt bittersød smag i munden, at jeg som forperson for Handelskammeret for LGBT+ forretninger og erhverv kan konkludere, at Teknik- og Miljøforvaltningen ikke godkender, hvis en forretning vil hænge det her flag op på deres facade. At kommunen selv må flage med regnbueflaget. Men når det kommer til at søge om tilladelse, så bliver forretningerne mødt med trusler om dagbøder. Regnbueflaget er med Københavns egne ord mod sædvælde. Et efter min mening vulgært ordvalg. Hvis man bare har et gram af historisk kontekst mod sædvælde, er kendelse fra Københavns Teknik- og Miljøforvaltning mod et regnbueflag på en facade i København. Jeg glæder mig til at se, hvor mange af de her smukke regnbueflag, der kommer til at hænge rundt omkring i København under Copenhagen Pride. Jeg glæder mig også til at høre om, hvor mange af dem, der har fået tilladelse til det. Jeg glæder mig også til at høre, hvorvidt Københavns Tekniske Forvaltning har tænkt sig at opretholde de her trusler og løfter om dagbøder mod regnbueflag. Der er ingen tvivl om, at vi skal være stolte over de fremskridt, vi har i Danmark og i København. Men vi skal også passe på med ikke at stille os tilfreds. Er flaget på den her plads og navnet på den her plads, er det et skridt i den rigtige retning, eller er det en stopklods? Står det her, fordi man vil slippe for os i resten af bybilledet, eller er det fordi Københavns Kommune rent faktisk vil bidrage til at skabe en sikker by for sit queer community? Enhver offentlig begrænsning af en legitim minoritets repræsentation og synlighed er uden undtagelse undertrykkelse. Og en plads og et flag er ikke nok. Tak.